Ja, nu. Så må du lige hoppe af. Kom hjem. Hvad skal vi lige starte? Det er Nikita, der står lige der. Yeah.
Nå? Ja, men flager Mikkel, og så kører jeg til start. Mikkel, han flager dig, og så kører vognen til start, eller? Ja, så kører jeg rundt. To omgange, så kører vognen rundt og flager dig, ja. Ja. Og så skal han have max. Nå? Det er derfor, vi har de her to runder starter på den. Ja. Nå? Fordi at det skal være sådan vildt, nå? Ja. Så bare kommer lang tid. Helt ned på bunden og holder bare fuld last på hele vejen herop. Du skal ikke klippe den hen ved hoppet. Vel? Nej. Prøv. Ja. Nå. Jeg prøver. Er du med? Ja. Så kigger du op til næste hjørne, ikke? Det går godt.